Det her tema om naturvidenskabens væsen, den rolle, som det skal spille i naturfagsundervisningen, det er blandt andet væsentligt, fordi at det også er vores opgave at danne vores elever til at kunne fungere i moderne demokratiske samfund. Og en del af den her dannelse er, at de kender til naturvidenskaben, fordi det spiller så stor en rolle. Jamen, naturfagslæreren kan blandt andet bruge det ved at sætte det på skemaet jo, simpelthen. Altså, at man nu skal vi sætte det på skemaet, nu skal vi lære noget om, hvad naturvidenskab er for noget. En anden måde, han kan bruge det på, det er, at han for eksempel ved en metode som en undersøgende metode, undervisningsmetode som inquiry-based science education, lader sig inspirere og på den måde simulere den videnskabelige proces. De lærerstuderende kan få det ud af det her emne, blandt andet, at de jo selv gennemgår en dannelsesproces, ligesom eleverne i folkeskolen gerne skulle gøre det, og så kan de også få det ud af det, at de kan bruge det i forskellige studieprodukter, og de kan også bruge det i forbindelse med deres bachelorprojekt. En ting, jeg synes er interessant ved det her emne, er, at man bliver mere sikker som naturfagslærer. Og her kunne jeg for eksempel nævne, at man kan komme ud for, at man møder elever eller forældre, som har religiøse opfattelser, som strider imod videnskabens erkendelser, og så lærer man måske at stå fast på videnskaben. Så det viser måske også ærligt alt, at man bliver en bedre underviser af at kende noget til videnskabens væsen.